Hej, mit navn er Claus. Jeg kommer fra Frimands Gourmet. Vi har i år sammensat en fantastisk nytårsmenu til jer. Se med her. Menuen består af 4 retter. Den første forret er vores lækre, cremede hummersuppe. Og så har vi helt exceptionelt i år været ude at skaffe jomfruhummerhaler til jer. I skal have lidt ristede pistacienødder. Og så har vi toppet det hele med en grøn urteolie. Efter hummersuppen skal I gå ombord i endnu en forret. Den består af rime laks. Vi har lavet en æblevinaigrette. Vi har lavet noget estragon mayo. Så har vi friteret lidt boghvedekerner, der giver sådan en dejlig knas. Og vi har toppet det hele med frisk brøndkars. Til hovedret skal vi have mør dansk kalvemørber fra Himmerland. Vi har lavet lidt letbagt selleri. Vi skal have den fantastiske kartoffel ved navn Pormanna. Vi har syltet nogle rumba i balsamico. Der er friske ærteskud. Og så er der vores egen rødvinssauce. Så er vi nået til det søde. Vi skal have brownie med et twist af Snickers. Vi har lavet vores brownie med karamel og knasende peanuts. Vi har sat en frisk limeskum til. Der er noget kompot af skovbær. Vi skal have lidt friske blåbær. Og så har vi toppet det hele med frysetørret hindbær. Denne fantastiske nytårsmenu får du for kun 425 kroner, og vi leverer på hele Sjælland. Velbekomme!